Hello, ladies and gentlemen. Jeg vil bare lige sige, der er rigtig mange, der har skrevet til mig, om jeg er okay, om jeg stadigvæk er i live, fordi jeg har mistet nogle upload, især på gaming-kanalen. Hvad siger du? Nå, du snakker ikke med mig. Okay, det er bare helt sikkert. Men jeg har faktisk holdt 3 ugers ferie, eller er i gang med at holde min 3. ugers ferie i år i sommerferien. Ferie, det er noget nyt for mig. Det er ikke noget, jeg sådan rigtig holder som selvstændig, men jeg har simpelthen er ved at holde 3 ugers ferie, og jeg har planlagt rigtig mange videoer. Det er jo daily upload på 2 kanaler, så det er 14 videoer om ugen. Og jeg havde faktisk planlagt at optage næsten 28 videoer til 2 uger. Men de videoer, de er altså sluppet op nu og rækker ikke ind i den. Og rækker altså ikke ind i den tredje ferieuge. Så her den sidste uges tid, der er det ikke sikkert, at der sådan rigtig kommer noget. Måske kommer der lidt hister her. Men bare lige så I ved, jeg er stadigvæk i live. Men er du okay, Molly? Kommer toget nu? Nå, jamen så kan jeg godt se. Så skal vi se afrunde den video her. Men bare lige så I ved, jeg er stadigvæk i live. Men den her uge, det bliver sådan lidt... Det bliver sgu lidt hip som hap. Jeg håber, jeg har haft en god ferie. Hvad siger du? Skal jeg hjælpe dig? Ja. Så må jeg hellere hjælpe Molly. Hjælpe den lille Molly. Så er det din tur, baby. Vi ses.